Freja, velkommen i dag. Vi er endnu på banegården lige nu. Jeg har lige afleveret Freja vuggestuen, og så vil jeg tage bussen. Ikke hele vejen ind til banegården, men fordi jeg ved ikke, jeg sad bare kåret for sindssygt, så kunne jeg så tage den hele vejen herind. Så ja, nu står jeg herinde, og så skal jeg gå de to stop tilbage igen. Freja, hun valgte lige at vågne en halv time før, men hun plejer at skulle op, så hun vågne kl. 6.30, så jeg var lidt rundt på gulvet. Det er nok derfor det her, så ja. Men velkommen til vloggen. Nå, så fik jeg da mindst lige købt noget morgenmad. Det sundeste sted, man kan købe morgenmad. Så har jeg fået redigeret det, jeg skulle. Fået det lagt op på YouTube. Og jeg har lige fået en lille time på øjet. Men det fik jeg først, lige da jeg kom derop. Fordi at folk de stadigvæk sover. Så tænker jeg, fuck det er ikke hårdt, alle ligger og sover lige nu. Så faldt jeg lige i søvn en time, og så... Ja, så har jeg fået redigeret det. Lige nu er jeg på vej ned i Lidl, bare lige fordi jeg lige skal ned og have noget juice og sådan noget til, når vi skal hjem. Og så tror jeg også lige, at jeg skal have en lille cola, fordi jeg er sådan rimelig lidt døs her. Jeg kan godt mærke, at jeg mangler noget sukker. Så yes, det er det, vi er på vej til nu. Griner, der slog lige gang, blev malet på. De blev bare brændt, smeltet på. Jeg troede, de blev malet på. Selvfølgelig er det nemmere bare at lægge dem, og så bare forbrænde dem på vejen. Sure. Så. Jeg skulle egentlig først hente Freja her om en halv time, men nu har jeg forordnet alt det, jeg skulle, og jeg har fået handlet det, inden jeg skulle og sådan noget, så jeg tænkte, jeg kunne lige så godt bare lige gå nu. Jeg lavede alligevel ikke noget. Så henter jeg hende lige sådan en halv time før, end jeg egentlig skulle gøre. Men det gør sgu nok ikke så meget. Så kommer vi før hjem. Kan vi faktisk nå hjem lige og slappe lidt af og lege lidt, inden jeg skal til at lave mad og sådan noget. Så ja. Men vi er på vej ned for at hente tykke Freja. Ej, bare Freja, bare Freja. Så er vi snart hjemme. Og så mørkt det allerede er, mand. Vi er ikke engang nået hjemme endnu. Klokken er ikke engang særlig mange. Det var det ved at være nat. Eller jeg har jo ikke nat. Hold det udenfor, mand. Så blev det aften. Freja, hun er lige blevet puttet. Og lige det en times tid siden. Så ved jeg ikke rigtig, hvad jeg skal med nu. Jo, på et seng. Men jeg skal pisse af helvede til, så jeg skal i hvert fald lige på toilet, inden at jeg skal gå i seng. I morgen, der bliver vi hjemme. Så skulle vi normalt have været i vuggestue, eller Freja skulle. Men jeg sagde lige inden vi smuttede i dag, at vi blev hjemme i dag. Eller i morgen er det jo så. Fordi at det er så planen, at vi skal i Lejland med min kusine. Hende var til fødselsdag her i... Okay, hvornår var det? Det var ikke i forgårs, men i sidste weekend. Hun blev 11, skulle jeg sige 18. Hun blev 11 nemlig. Og det der Lejland, det går vist helt op til sådan 15 år eller sådan noget. Så jeg spurgte lige, om vi skulle tage Lejland. Det var de friske på. Så det skal vi i morgen med Freja her. Så ja, det bliver spændende nok. Hyggeligt. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg tror ikke, der kommer til at ske mere i dag, så... Det var egentlig bare lige for at lave den slags afslutning nu her, jeg vil lave. Der er ikke sket det store i dag, så jeg har ikke fået filmet så meget. Men sådan er det jo. Nogle dage, der er det længere vlogs end andre. Den, der kommer op i dag her, den
blev over 10 minutter lang. Jeg havde fandme ikke regnet med. Men det er også sådan... Det er nogle gange, så folk de sådan, hvor er sådan kun, det er ikke lige så langt, som du plejer, hvorfor det går 8 minutter og sådan noget. Jeg gider heller ikke rigtig at tvinge videoen til at være længere, hvis jeg alligevel ikke har fået filmet noget. Så sådan, jeg gider ikke bare at sætte mig til at bare sidde, så det gør jeg så helt endnu, men ja, jeg håber, I forstår. Jeg vil ikke bare tvinge et eller andet at snakke om, for at videoen skal ende med at være længere, end den egentlig er. Au, for helvede. Åh, du bløder jeg. Nå, jeg håber, I er nødt til at se med. Jeg tror faktisk, jeg vil hoppe i seng nu her. Der vil lige have... Der går nok lige en time, så sover jeg. Men tak fordi I så med. Vi ses i morgen, hvor vi skal i lejlighed, ikke? Husk at se med. Kom op igen. Hver dag kl. 15 kommer der en ny video. Eller jeg skyder på at ramme kl. 15. Hvis den ikke er der kl. 15, så skal den nok komme op. Skal nok. Jeg har kun misset det få gange. Og hvis jeg har misset det, så de stadig kommer op på dagen. Jeg tror det seneste, der er videoen kommet op, det er kl. 8 eller 9 om aftenen. Men der havde jeg jo tømmermænd, så der, det, den er godtaget, den er okay. Men tak fordi I så med, vi ses i morgen. Hej hej. For helvede.